Nu var vi i vores midtgame der. Vi skal huske at holde øje med Drakes, fordi det er også... Det er vinddragen. Of course. Det her spil er vores. Ja. Vinddragen er den første. Ja, så er der i det mindste mulighed for, at vi får den. Har bare en face en. Syg. No problem. Jeg er SS top. Okay, jeg tror måske deres top Bare lad være med at push. Ja. De har startet... Golem, ser. Yes. Så skal du passe på, at han ikke invader din røde. Det tror jeg nemlig, han gør. Men jeg får blå i mindste. Jeg overvejer, om jeg bare skal lade den gå. Fordi vi sådan... De pusher early, kan jeg se i hvert fald med. Så kan det godt, så tror jeg næsten, han tager sådan en rød, hvis de pusher. Ja, præcis. At det vil være en fin taktik. Jeg siger gå ind mod... Okay, jeg siger bare det flasher. Jeg går lige ind og kigger. Please. Ja, den er level 2. Der er ikke nogen herinde. Nej, vi er lige begyndt. Tarik har ikke noget ignite bot, og vi har ikke... Anja har ikke flash, og jeg har ikke heal. Men ja... Jeg ved ikke, om vi skal prøve at lave plays, men jeg siger pusher sådan non-stop. Jeg hader det her lane. Hvad vil du? Ja, også med. Det ved jeg ikke. Det er så aggressivt. Vi kan godt prøve at lave noget. Jeg ved ikke, om han har warded mig indrømme. Okay, Fiora har warded i tribush, og hun gik ned mod midten. Slår du? Kan vi gøre noget? Det ved jeg godt nok ikke. Jo, nu. Han har også lige brugt sine ting. Han er hurtig. Jeg tænker også bare, at vi ved ikke helt, hvor Rek'Sai er, så det er fint, at jeg ikke havde hoppet videre ind. Ja, især når du ikke... Okay, Rek'Sai er her, Rek'Sai. Nej, hun har lang range. Kan du sende en ward derovre? Nej, jeg har lige brugt den i din anden busk. Damn, undskyld. Jeg kan bare slet ikke komme... Kan du komme ind til mig? Kan du ikke komme ind til mig? Kom. Tak. Nej, jeg fik en mindste den der ting på det. Rek'Sai gør noget mod boldræk. Han er irriterende. Rek'Sai gør noget. Ej, jeg farmer dårligt lige nu. Han pusher mig hele tiden under turret. Jeg farmer også skrald, så... Sådan må vi jo bare tage det. Ja. Men jeg farmer altid skrald, så der er det lidt lige meget, tror jeg. Vi flækker dem bare i midgame. Og det er også det vigtigste med den her combo. Ja, det er teamfightsene, der er sådan. Det er også vores fokus. Vi skal bare holde laning phase ud. Ja, vi skal bare overleve laning phase. Jeg tror måske, de tager Drake. Ja, det kan være. Ja, det tror jeg også. Jeg er lavt ud. Kan vi ikke bare lade den gå, måske? Hvis det er. Ellers holder de bare sammen, måske. Jeg har ingen idé. Jeg tænker, at jeg kører Roa det her game, fordi den er lidt mere defensiv. Ja. Skal jeg komme ned i bot? Jeg er stadigvæk lidt rød buff. Der er sgu nok... De har warded, ja. Jeg var alligevel også bare nede for ward Drake. Okay. Gå væk. Skal jeg have det? Hey. På den store må du gerne. Jeg kan ikke høre dig. Nej, jeg kan ikke. Det virker helt fint. Fiora har warded tribush igen. Ej, de er virkelig tanky. Ja, de er. Det der heal og slow og stun. Forfærdeligt. Rek'Sai er top. Han tog lidt damage af det. Ja. Han er blevet mod midt. Men jeg tør ikke gå ud på dem. Fordi de slower bare. Au, hvordan ramte Elisabeth, kom nu, jeg tror gerne han vil dive. Han har lige fået level 6. Jeg ruller altså også bag mig. Jeg har ingen mana. Okay, og Rek'Sai står her. Bare gå back, tror jeg. Ja, okay. Jeg tror godt, det kan blive Astrid Barrier.
Men jeg har råd til min kasse, det så begge. Ej, hvor hun irriterende. Ja, Og jeg har helt hjemme 5. jeg har også Jeg skal ikke undre mig, hvis de gerne vil dig også. Oh my god, jeg vil have fundet Har du det? Ja, åbenbart. Ej, jeg kører med challenge i stedet for. Rita er her. Jeg kan slet ikke farme. Nej, det er lige meget. Ja, jeg kender det. Fuck, jeg glemte at købe en pink ward. Oh my god. Ej, De diver er der også, tror nogen, jeg. der har... Skal vi bare... Jeg har ikke noget med. Jeg er i nærheden, hvis der... Okay, godt så. Hvis de går ind, så siger jeg, så kommer jeg med TP. Jeg har bare ikke så meget mana. Så jeg kan ikke rigtig gøre noget brugbart. Ikke så er jeg gået væk igen. De tør ikke. De er bange. Siger vi. Ja. Har du nogen ward? Ikke så er jeg herinde igen. Ikke så er jeg herinde igen. Kan I komme ind? Kan I komme ind? have din blå. Jeg Så er kommer. de blå. Skal vi fange den altså? Jeg kan godt fjerne den her ward, men hvis de alle sammen er herinde, så har jeg ikke lyst Jeg er til. her. Du tager den første blå, ikke? Eller hvad? Hvad tænker du? Jeg må godt få den. Okay. Pas på, at jeg ikke står stadig. Kan du give et plads? Du får lige Jeg piger. kan også få en ekstra. Ash er 6, husk at få det. Jeg ved ikke, om de tager Drake måske. Jeg har ikke nogen maybe. wards til den, hvis Nej. Kan vi ikke... Ikke. Hvor mange penge har du, Isabel? Jeg har 1600, jeg vil gerne. Skal vi gå B? Ja. Også bare sådan, så vi kan få wards tilbage. Den her Lena er ace. Men vi har ikke været døde endnu. Ikke Nej, næsten. det er rigtigt. Det er Der meget gør jeg godt. bedste for farm. Jeg sætter en Ja, ping. det er også det, vi gør. Så længe vi ikke dør, så er der nemlig ikke noget problem. Åbnede du den også for mig? Nej, tak for den. Fuck, du, Ej, jeg har ikke noget TP. du får en god Au, jul. ja. Elisabeth, det er en kæmpe stor hjælp med den her blå buff til at kunne clear minions. Ej, super. Du får endnu en base. Jeg har også lyst til at komme midt, nu hvor du har et eller andet, fordi han virker faktisk squishy nok. Ja, Men jeg ved bare ikke, hvor han har wards. det ved jeg heller Altså, ikke. hvis desværre. botlane pusher, så kan jeg godt TP gank, fordi Fiora har brugt Jeg tror, han har TP. ward her. Ja, det tror jeg også. Ja. Nej, han går faktisk ud til sin blå. Jeg tror, Rex er ud til... Det tror jeg ikke, de gør, fordi... Kan vi de ved conteste? godt, at de er- Ej, det De er for offensivt. freezer virkelig. Ja. Okay, ja. Jeg ved godt, de er stærkere. Fiora, hun løber op mod dig. Han har sin blå nu. Så er det også 6 nu. Det var altså uheldigt, han lige løb ud til den der, så tror jeg godt, vi kan tage. Er du klar på at flashe, hvis Ash ulter? Yep. Yes, det Det skulle jeg have. er dig, der skulle være klar på Har det. han ward, eller har hun ward i den her busk? Ja, det tror jeg, men jeg har et pink ward, hvis det er. Hvorfor fokuserer jeg tower ikke? Jeg siger her. Jeg fjerner den lige mens du... Der er Rex, Og det var noget andet. han er midt. En midt. Vi så ham i hvert fald der et Han eller andet sted. TP'ede til den der. Flashet Ash, ikke? Lad os gå. Jeg tror det, men Jeg er troede, ikke vi sikker. lige kunne noget at gøre det. Det er fair nok. Det var sådan noget, at de kom i level 6 før os. Fordi hvis jeg også havde været 6, kunne jeg godt have disengage. Så jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, at jeg siger for Oriana. Har du brug for hjælp? Nej. Bare sig til, hvis du skal bruge hjælp. Rex er noget... Botlane er missing. Jeg tror måske, de vil tage derovre snart. Jeg tror, de står herude. Skal jeg ikke bare pinkboard dine... Jeg skynder mig. Ine. Nice. Oh yeah. Oh shit. Nej. Og så har han... Ej, Men nu har han prøv at se, ikke hvor nogen low flash. han er. Damn. Har du ult, Elisabeth? Ja. Jeg kan godt bait, Men Rex står herinde. Ja. Jeg dør til ham, tror jeg. Kom herover med Kan mig. du ward, så kan jeg komme. Okay, lige meget. Han Ja. er givet ud. Måske skal du prøve. Jeg køber lige min jungle item. Lækkert. Fuck ham. De står 2 mand herinde. Oh shit. Okay. Nej. Jeg Pas på, backer. der står altså en Der herinde. er Rex er der også. Ash no ult. Kan en af jer komme lidt? Jeg tror, de vil have det. Jeg skal. Så- Rex er her stadig.
Oh my Fuck, god. den der Ashe er irriterende. Jeg synes, de er alle sammen irriterende. For os top tower nu. Ej, det var virkelig god rocket, det der. Ja, Jeg men han bevægede sig heller ikke sådan. Skal vi alle sammen tage midt nu og overraske dem lidt ved det? Ja. Fordi vi har mistet top, og vi har mistet bunden, og så skal vi jo bare push midt. Skal vi så ikke bare group sådan? Jeg tror måske Rek'Sai han er her. Ja, lad os bare gå midt. Altså jeg har TP hvis det er. Okay. Ej, så laver en turret. Selvfølgelig. Jeg ved ikke hvor Fiora han sikkert godt være hun kommer midt måske. Fucking noget at nå på start. Det er ret god farm. Ja, det er ikke så godt. Kan Prøv at se alle de andre også. Der er bare slet ikke, der er heller ikke nogen mere startmuligheden for farm. Fordi de bare har været unge. Jeg har været mega streng. Ja, Det er ikke noget, at man bliver sat mod challengers til at Ja. starte med. det er bare fordi, at Det er en dum turnering. Kom. Det er nu, vi skal lave noget. Jeg ser. Åh, den der væg. jeg er bugget ind i hans mur. Overlever I? Ja, Ja. tak. Overlever du? Jeg ved det ikke. Jeg tror det ikke. Ah. Vi er ret fucked, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja, den der Tarik. Vi skal have bandet. Tarik, måske. Så har han valgt Ret, Braum. Så har han valgt Braum, og så har han været lige så god med det. Ja, jeg tror altså bare det er fordi, at han måske var... Han er main Braum. nemlig. Ja. Jeg ved Ja, og Kindred havde også gjort det samme. det er jo det, det er lidt lige meget. Det er de eneste kills, vi kan få. Og det. Hvis hun bare kan blive fedt på det, så lige meget. Hvis hun bliver fedt på at skyde ult til Kan vi tage hende? Vi er 3. Ja. Men det vil de spille også. De ved godt, at vi er farlige. Altså teamscoren står kun 3-2, Okay, hun tager. så alt det med farm og towers er underordnet. Kan vi ikke gå ned efter? Nå, jeg troede ikke. Jeg wardede den. Jeg wardede den. Måske skal vi bare fange dem på, hvis de laver noget dumt. Ja. Altså, hvis de gør det. Det var også Det vil det, bare- ja. Hvis Ja. der er et tidspunkt, hvor Tarik ikke er der, så kan han ikke beskytte dem. Nej, Nej, det det er er hans ult, det er virkelig irriterende. Men der er bare heller ikke så mange, der spiller Terry. Eller det kan være, at der er i højre range. Jamen, ikke i vores range i hvert fald. Men jeg ved ikke, jeg tror det ikke. Nej, vi går efter at vinde det næste. Ja, det kan vi sgu godt. Altså, lige nu går vi vel bare efter sådan at spille safe og vinde på late game. Åh, ja. Og vi går Dræbe efter dem alle Storm. sammen. Så hvis vi får en Ja, god så- fight. Det er ikke umuligt at vinde der. Nej, overhovedet ikke. Skal vi bare droppe Drake eller hvad? Ja. Det, han tager den ikke. Kære bot. Kommer der nogen herhen? Rek'Sai var i hvert fald, han tog ikke dragen, han besluttede sig for at bevæge sig. Ja, og Ja, der var men- to ved. Der er alle sammen De med tilhører, ja. Rek'Sai kommer. Rek'Sai kommer også til. Åh, sorry. Jeg er også død. Du havde taget din røde åbenbart, hvis det ikke. Ja. Åh, jeg kan se. Ej, hvor... Hvem er det, Helvede. Tarik kan binde med Ashe? Jeg hader at se. Ja, han skader ikke noget. Ja, der var ikke nogen i vores elo, der kan finde ud af at spille ham, så han Nej. ikke havde et problem før. Nej, det er det. Men ultede han lige? Ja, Okay. Jeg kan godt gå ind. Okay, skal vi engage? Ja, har nej, ikke- lad os lige vente Camilla. Jeg har bare et ult. Okay. Kan vi Ja. dive hende? Dive hende. jeg vil ikke Ash. Han er godt. Ja, Ja. bare kan vi ikke lade være, måske. Kæft, det var dårligt ulti af Tarik. Jamen, good job. Vi fangede den på en fejl. Åh nej. Åh tak. Ej, han er low. Kan du ikke kaste en kugle eller sådan noget på ham?
Jeg kan få den. Så flasher han væk. Yes. Kom, har du noget, du kan... Nice. Ja, godt Det er spillet. godt. Skal vi prøve at push midt eller bot? Og Der, få det altså, fuld? jeg tror vores fordel lige nu, det er, at vi kan farme botlane nu. Okay. Så jeg ved ikke, der er nogen, der skal Jeg farme bliver bot. bare Ja. Jeg tror, vores fejl i den der fight var, at vi ikke fokuserede på Ashe, fordi hun fik bare lov til at gøre free damage. Ja, Jamen, og måske det, at jeg havde ikke ult, og jeg var der ikke sådan helt. kan vi warp down? Jeg havde valget mellem at ult 2, som ikke var Ash, og så lade Ash stå og skyde på mig, eller ult Ash alene. Og så valgte jeg ult 2 i stedet for, det kan godt være, det var en Ja, fejl. ja, men, Jeg føler bare, at jeg skader mindst lige så meget. ja, men vi fik også Men mere ud af det, så... I kom da ikke på at cirke, ikke? Jo, Jeg ramte Asir med ult. I hvert fald. Ja. Jeg ved ikke om det Line... gjorde vi andre også, jo. Jeg troede, det var Tarik og Jamen, det var Tyrick Fiora, I var på. Ja, og så ramte jeg Asir i sådan i siden. Ja, han i siden af ulvet, og så ramte jeg også. Altså, jeg tror også, Line havde ramt. Jeg kan ikke huske det, må jeg indrømme. Jeg kan huske, at jeg ramte 2. Og den ene Ja. var Tarik. Det var ikke så godt, at vi havde Tyrick med, men det var Asir. Han går sådan. Men det var Ja, sådan, den er. Ja. men det var sådan det, vi kunne gøre. Okay. Lorte. Ash. Gå væk. Okay. 10 Ej, han til er ult. tanky. Ja, 10 til Var det hans ult? Nej, det tror jeg ikke. 7. Vi skal også have Ash, der er også bot, og... Ah! Frustrerende. Kan vi klæde det her? Jeg har bare ingen damage. Hvad vil vi beskytte? Vi skal lave en vælge, fordi de split pusher. Pas på. Oh shit. Det var til gengæld hans ult, det der. Ja. Kan vi ikke dræbe hende her? Ej, jeg måtte ikke ult. Ja, det var lige hurtigt op. Jeg var stunned, så jeg kunne ult. Jeg kommer ud om 20 sekunder, hvis I kan holde fighten kørende. Så... Altså, de har jo brugt de fleste af deres ting. Jeg tror bare, de tager på ved det. Jeg Ja, kan så godt også. vente det der. Det tror jeg. Jeg tror godt, vi kan vinde, hvis vi tager en fight. Jeg skulle have ramt. Eller jeg skulle have ramt. What? Oh, fuck, han skal... Hvor er han? Og der. Han skal... Ja, vidste du ikke det? Jeg siger, at Flex siger, noget. Ja. Jeg fik ikke kill. Hans main kan skade der med 3 slag, i hvert fald ned til... Jeg Jeg tror siger, han lidt, skal de have bare er bedre end os. Ja. Vi prøvede alt, hvad vi kunne for at stoppe dem i at være gode, men... Ej, Altså, jeg synes, vi gjorde det... Ja, vi Jeg gjorde synes, det ret vores billede er godt. okay. Altså, Elo er... Ja, jeg synes altså, vi gjorde det ret godt sådan, med ikke at dø og sådan noget. I hvert fald. Ikke før, at... Og det var sådan det eneste. Så Nej, det nej, var vi er det stadig i Ja, game, men- men de Ja. helt op på vores base. Ej, det var ikke. Nå, nu kan vi sejt. godt. Men ja, jeg tror bare også, det her problem, det er bare, at de er jo sådan 30 gange bedre end os til spillet. Nej, det er det. Men jeg synes da, at vi sådan har i hvert fald sådan sørget for at bare prøve at farme og sådan noget. Rimelig godt. Den Ash skal dø. Skal vi ikke dræbe den Ash? Jo, Dræb Ash! jeg dræber hende. Jeg dræbte hende. Spøg nu, nej. lorte Fiora. Hjælp. Bare tving minions op til os. Rek'Sai, please. Please stop bullying. Man må ikke... Man må det er ikke mobning. mobbe. Jeg synes ikke, det er fedt, det her shit. Han er godt nok sur, ham der. Nå, Der var ikke så meget at gøre. nej, Så jeg det er synes, vi det. gjorde, hvad vi kunne. Ja. Synes jeg også. Jeg synes Jeg faktisk... synes, vi spillede godt. Jeg synes, vi fik en fight, hvor vi lige dræbte dem, og så var det sådan det, vi kunne gøre.
one-shot en af jer. Jeg Det er også det, vi fokuserede bare på ikke at dø i lægen, og så, men altså, de var bare bedre end os til, at vi ligesom kunne gøre noget i midtgame. Godt. Yeah. Okay. Han havde også level 6 på at sige ham der. Ja, og Tarek var nummer 53 i verden. De var alle sammen sådan ret højt. Ja. Jeg var også siger, og de var også nummer 287 i 100. Det er bare fordi de er højt rated. Det er nu nok også en af dem, der går med førstepladsen, skal vi til den nu nok. Ja, det er det. Ja. Hvordan er det, man reporter score? Okay. Nice. Er de andre ved at være færdige med deres første game? Jo, det er... Hvem er det? Er det de der Danish Alpha, vi skal have? Hvordan får man den der tournament? Du går ind, du trykker på gamet sådan ude i siden, og så allernederst der er tournament mode. Kan I ikke sende den ind i chatten på den der material challenge? Hvis der er nogen for det. Jeg har ikke fundet det, hvad Jeg er i hvert fald den første derinde. Skal jeg ikke bare en vej? Jo, kan du bare gøre det? Jeg får ikke det her. Hvordan vej der er folk? Eller kan du ikke sende den der code ind i vores gruppechat på LOL? Jeg ved heller ikke, hvorfor jeg ikke kender mig. 2 sekunder. Men jeg skulle ikke tage et billede, vel? Det er vinderne, der tager et billede. Der står allerede, at den er... Ja. Et tilfælde af snyd, eller? Okay, de er også færdige med deres game. Ja. Gør vi alligevel det? Jeg synes, det var tæt. Vi vil gerne være blue side det her game. Jamen, jeg ved ikke, hvem er det, der bestemmer, hvem den bedste side er i hvert fald. Det er lige meget, vi har først. Ja, vi spørger bare... Nej, hvis de ikke brokker sig, så... Jeg tror også, vi står for dem i det var også dem, der var silver, bronze og gold. Nej, okay, de står faktisk for os. Kan vi ikke bare